velkommen til den her video. I dag skal jeg lave to Oreo-is, og til det skal vi bruge to glas. Det her det er mit glas, og det her det er min største glas, hvor jeg laver sådan nogle to glas. Jeg har vasket fingre, så skal man bruge mælk. Oreo, og det er selvfølgelig det vigtigste. Så vi cirka lige en Oreo, der starter med. Skal jeg bare lige hakke dem lidt. Og jeg har vasket fingre, Christina. Vi skal egentlig bare hakkes i ret små stykker. Og hvis det er, jeg lige har sagt det der til min søster, så er det kun fordi hun har alt muligt med børnebakterier og sådan noget. Og hun arbejder i en vuggestue. Nu har jeg hakket dem i de stykker, de skal hakkes. Så tager jeg det første glas lige og slipper det ned. Jeg skal nok rydde op bagefter. Fyldeskatten på det. What do you mean? Og det gør heller ikke noget, at dem Oreo-stykkerne er sådan her. Fordi det er faktisk lige meget. Og der er sådan cirka lidt. Så har jeg cirka lige meget i. Er det meningen, man ikke kan se, hvad det er, du laver? Her har jeg noget minimælk. Jeg tager lidt minimælk, en lille smule. Og da jeg ved godt, at der ikke er så meget, ikke? Men I skal nok prøve at se, hvorfor der ikke er så meget i. Så det skal bare være minimalt? Ej, der skal lige lidt mere mælk i. Og der skal selvfølgelig mere mælk og Oreo i. Ikke mere mælk, mere mælk. Hvem er det nu, der synger der? Jeg ved det ikke, men den er god. Jo. Mm. Og man kan selvfølgelig godt vælge at lade det der hvide blive ude for Oreoene. Men jeg synes bare faktisk, det er lige meget. Sådan gør I ikke også, det lige meget. Hvad svarede de der? Stop! Og fordi jeg endte på kamera, så kan du se. Åh, du har bare meget mere Oreo end mig. Åh, de ser mega gode! Og nu skal vi smage på dem, inden jeg sætter dem. Jeg har dem her. Her var der god plads. Hej, og tak fordi I så med i den her video. Håber I kan lide sådan.